Hej og velkommen til Røvvenderapporten. I dag, der skal vi pimp mig masserlejr. Og til det, der har jeg fundet en masse gode ting frem. Jeg har noget karton, bånd, glimmer, gummi, fiddelihut. Så har jeg lidt mere karton, rødt og blå. Så har vi sådan noget bånd her, perler, paljetter, limlak, lige stifter, havde lige vidt dem. Så ja, jeg tænker bare, at vi skal i gang med at pimpe. Der har vi den gode gamle basse. Så den skal pimpes. Jeg har ingen idé om, hvordan. Jeg tænker, jeg vil starte med, måske, nu har den sådan nogle, sådan en ringbinds masserlejr, så jeg tænker måske at lave sådan en snor, som kan hænge herude, som man ligesom kan putte ind i sin masserlejr på den side, man ligesom vil slå op på. Så jeg vil starte med ligesom at tage sådan et stykke snor, og så lige klippe det i. Og så tænker jeg lige, at jeg binder det på her. Og sådan knob er ikke lige min stærke side, så jeg binder bare to knuder oven på hinanden. Jeg er dårlig nok til at binde knuder, til at det godt kan lykkes der. Men så tænker jeg, at vi lige fyrer nogle perler på her. Dem har jeg sat væk. Så skal vi bare have udvalgt nogle. Nu har jeg fundet nogle perler. Og I kan lige få se, hvad det er for nogle, jeg har valgt. Dem her, der er lidt lyserøde, lidt grønne. Hov. En gennemsigtig, en blå og en lilla. Så dem tænker jeg bare lige, at jeg får sat på nu. De splittes fuldstændig af det her bånd nu. Åh nej. Vi prøver lige igen. Sådan. Det er virkelig godt content, når jeg er så koncentreret. Nu fik jeg lavet en kæde, og det passede lige med perler. Nogle gange så har jeg set nogen, der, sådan, der binder rundt om en perle. Men jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Så nu prøver jeg bare sådan at binde rundt om den her. Hov. Nu bandt jeg slet ikke rundt om den. Nu bandt jeg kun sådan noget i enden. Men det kan også være, det holder. Så er der ligesom sådan en perlesnor, som man lige kan svinge ind på en side. Det fungerer mega godt. Så er der sådan en perlesnor. Så har jeg fået noget, en masse sådan paljetter frem her. Og så har jeg også lavet sådan en sommerfugl ud af to paljetter, og jeg ved ikke, om den hænger sammen. Men det er sådan to, der sætter oven på hinanden, så det ligner sådan lidt, at den kan flyve. Og den tænker jeg måske, at jeg vil sætte her på forsiden, så der kommer til at ske lidt. Vi skal have fat i sådan en bad boy her. Den gik i stykker. No. We tried. Nu limer jeg bare lige den her fast først. Vi sætter den her med. Jeg er ikke sikker på, at det her kommer til at klistre særlig godt. Vi skifter strategi. Danalim var ikke vejen frem. Limlak er vejen frem. Bum. Så det var jo vores pensel med limlakken. Og jeg tror ikke, det gør noget, at man putter meget på, fordi det tørrer klart op. Whoop. Whoopsity-dups. Og så prøver jeg at klistre den anden ovenpå igen. Det kan godt være, det er et umuligt projekt, det her. Nu prøver vi at lime nogle af de her på. Der ligger nogen sådan rundt omkring, tror jeg. Det er noget rigtig røv, det her. Det virker ikke en skid. Klip til om en halv time, når det her det er tørt. Sådan. Blomster og hjerter. Måske en mislykket sommerfugl. Jeg ved det ikke helt endnu. Vi lader den lige få lidt tid for sig selv. Bortset fra, at jeg åbner den her sangbog lige om lidt, så kan den nok ikke få så meget tid for sig selv. Nej, jeg kan selvfølgelig også lige lægge den til side, så kan vi lige lave sådan nogle lapper. Vi kan lige lave sådan nogle til ens tre favoritsange. Der er tre af de her. Og så tænker jeg lige, at vi kan klippe i det her. Glimmer halløj. Og så klipper vi lige tre bogstaver. Sådan. Så var der et F. Så skal vi lige have et F mere, så vi klipper den her. Der er kun glimmer på den ene side, og lige nu har jeg lavet det her F-spejlvendt. Så det man gør, når man har lavet spejlvendt F, det er, at man kaster det lige væk, og så laver man lige et nyt. Nu skal jeg lige tænke mig om, hvordan filerne jeg skal gøre det her. Så var der et F mere. Og så skal vi lige klippe et D. Den ventede jeg lige med til sidst, fordi jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal klippe. Så skal jeg ligesom have klippet en midte i den her. Det er en mærkelig måde. Okay, nu fik jeg ligesom hul igennem. Så skal det bare klippe, så det bliver sådan en pænt også. Så var der et D. Og det kan man ikke lave den forkerte vej. Jeg skulle lige til at sige, om jeg havde lavet den forkerte vej. Det kan man ikke. Nu skal det limes på vores lapper. FDF. Way! Nu må det her snart være ved at være tørt. Men jeg tænker lige, at vi alligevel lige skal prøve at lægge de her ind. Så man skal ligesom bare finde sin yndlingssang. Hvad er din yndlingssang? Det er også min yndlings!
Jeg elsker den, og den er taget ud. Det er virkelig min yndlingssang. Jeg har også en yndlingssang på nummer 73. 72. Nej, 72 kan jeg ikke lide. Stop. Og I derude, I kan jo lige skrive jeres yndlingssang nede i kommentaren. Min, det må nok være nummer 73, tror jeg. Det er græsset af vådt. Sådan, og så skal vi bare lige have lagt ind på den sidste. 10 nummer. 20. 20. Det er 16 landslejersangen. Det er fjollet. Vi er slet ikke i 16 mere. Sådan. Og så, når man har lagt ind på sine tre yndlingssange, så skal man se, hvad der står efter det. Så jeg tænker, det var det, vi nåede med det her pimp. Men ellers så synes jeg, det er gået meget godt. Vi har fået sat lidt flotte ting her på forsiden, så den er lidt mere sjov at se på. Så har vi fået lavet vores perlebogmærke. Og så fik vi lavet vores tre bogmærker, så man kan have den på sin yndlingssang, så man altid hurtigt kan slå op på den. Så det var egentlig, hvad vi nåede for den her video. Tak fordi I så med. I må meget gerne sende billeder af jeres pimpede marsalejer ind på vores Instagram. Og ellers så må I bare have det mega godt, indtil vi ses igen. Og hvis I kunne tænke jer at se mig, der pimper en drikkedunk, så kan I tage og klikke lige her. Hej!